Enhver gift mand skal se dette, før alt falder sammen. Du føler, at dit hjem smuldrer indefra, mens du smiler til naboerne. Kender du den følelse af at blive et spøgelse i dit eget ægteskab? I dag opdager du de brutale mekanismer, der tager på jeres ægteskabelige fundament, og du modtager den præcise protokol til at vende dette kollaps, før det er for sent. Jeg vil fortælle dig en sandhed, der vil gøre mere ondt, end at opdage utroskab. Problemet er ikke, at hun holdt op med at elske dig. Problemet er, at hun holdt op med at respektere dig, og du nærede hver eneste krumme af denne foragt, fordi du troede, du var en god ægtemand. Du købte løgnen om, at fred i ægteskabet betyder at undgå konflikt. Du troede, at altid at give efter var et tegn på modenhed. Du forvekslede trældom med partnerskab. Virkeligheden er denne. Jo mere du giver efter for at undgå skænderier, jo mere tester hun dig. Jo mere du søger godkendelse, jo mindre ønsker hun dig. Jo mere du opgiver dit liv for at tjene ægteskabet, jo mere smuldrer ægteskabet. Du elsker bogstaveligt talt jeres forhold ihjel. Tænk på dit hus betonfundament. Solidt, imponerende, urokkeligt. Forestil dig nu vand, der siver ind gennem revnerne dag efter dag, måned efter måned, år efter år. I begyndelsen er det harmløse dråber. Du lægger ikke engang mærke til det. Men korrosionen er ubarmhjertig. Når du endelig ser skaden, er strukturen allerede kompromitteret. Det er præcis det, der sker med dit ægteskab lige nu. Og du er ingeniøren, der er stoppet med at vedligeholde. Jeg vil navngive de infiltrationer, der ødelægger dit ægteskabelige fundament. Der er 9 erosionsmønstre, som du skal identificere i dag, ikke i morgen. For det første, den usynlige grænsestest. Hun sætter spørgsmålstegn ved hver eneste af dine beslutninger, fra restauranten til den bil, I skal købe. Det virker som en normal diskussion, men det er en konstant scanner, der måler din fasthed. Bare i går har hun sikkert foreslået at aflyse din fodbold med vennerne, fordi der opstod en uvigtig aftale. Du gav efter, fordi du troede, du var forstående. Hun registrerede, at du ikke har egne prioriteter. For det andet, fælden med total tilgængelighed. Du er altid klar, altid til stede, altid tilgængelig. WhatsApp, øjeblikkeligt svar. Hun ringer, du dropper alt, minimalt problem, du er superhelten. Men lyt til denne sandhed. Knaphed skaber værdi. Overflod skaber bortskaffelse. Når du altid er tilgængelig, bliver du et husholdningsredskab, ikke en ønsket partner. For det tredje, udviklingens offer. Du stoppede med at træne, fordi du ikke havde tid. Du droppede det kursus, fordi du skulle fokusere på familien. Du opgav dine venner, fordi ægteskabet kræver dedikation. Hver hobby, du slår ihjel, er et stykke af din identitet, der rådner. Og ingen kvinde føler sig tiltrukket af en eksistentiel zombie. For det fjerde, den kompulsive validator-syndrom. Hver eneste af hendes handlinger kræver din applaus. Hun lavede aftensmad. Du takker, som om det var et kongeligt festmåltid. Hun arbejdede i dag. Du roser det som en episk bedrift. Men når du normaliserer det ekstraordinære, bliver det ekstraordinære en pligt. Og din validering mister fuldstændig sin værdi. For det femte, forebyggende afvæbning. Du opdager potentiale for konflikt og trækker dig straks tilbage. Hun er irriteret. Du undskylder forebyggende. Spændt stemning. Du tager den generelle skyld. Du tror, du opretholder freden, men du lærer hende, at dine grænser er til forhandling, og dit ord har ingen vægt. For det sjette, finansiel kapitulation. Alle økonomiske beslutninger går gennem hendes godkendelse. Du vil købe noget til dig selv. Du skal have tilladelse. Hun vil have noget. Kortet er frit. Du er blevet forsørgeren, der beder om tilladelse til at bruge sine egne ressourcer. Og det dræber enhver rest af maskulin polaritet. For det syvende, ubalanceret spejling. Hun trækker sig, du forfølger. Hun klager, du retfærdiggør dig. Hun kræver, du sørger for det. Men du spejler aldrig hendes manglende engagement. Gengælder aldrig afstanden. Justerer aldrig din investering til hendes. Du løber altid efter det følelsesmæssige tab. For det ottende, seksuel kapitulation. Sex er blevet en følelsesmæssig almisse, som du tigger om. Du prøver, hun afviser. Du insisterer, hun giver efter af medlidenhed. Du accepterer krummer og takker. Hver gang du forhandler intimitet, bekræfter du, at du ikke længere er et objekt for begær, men en affektiv tigger. For det niende, lederskabets død. Du er holdt op med at tage initiativer. Holdt op med at planlægge. Holdt op med at beslutte. Alt er, hvad du vil, skat. Hvor skal vi spise aftensmad? Lige meget. Hvilken film skal vi se? Du vælger. Hvor skal vi rejse hen?
hvad du foretrækker. Du tror, du er demokratisk, men du er kujonagtig. Og kujonagtighed dræber tiltrækning hurtigere end skallethed og mave. Markus var 24 år og havde været gift i 15, da han kontaktede mig. En succesfuld ingeniør, far til 2 børn. Huset var betalt. Udefra set, den danske drøm. Indefra set, en mand, der så sin kone behandle ham som en hushjælp med arbejdsfordele. Han gav efter for alt. Fra væggens farve til feriedestinationen. Fra bilmodellen til børnenes skole. Han troede, han opretholdt harmonien. Han opretholdt sin egen følelsesmæssige begravelse. Vendepunktet kom den dag, hans kone aftalte en middag med sine forældre samme dag som sønnens vigtige kamp. Markus gav altid efter i disse konflikter. Denne gang sagde han nej. Roligt fast uden at råbe. Han forklarede, at aftalen med sønnen var prioritet, og at hun kunne tage afsted alene eller ombooke. Hun testede med gråd. Han holdt fast i sin position. Hun testede med anklager. Han lod sig ikke ryste. Hun testede med trussel om at sove i stuen. Han sagde, at sengen var stor, og hun kunne vælge, hvor hun ville sove. Ved du, hvad der skete? Efter 3 dages kulde tog hun ikke kun med til kampen, men roste også hans holdning over for veninderne. Hun sagde, at hendes mand endelig havde vist, at børnene var en prioritet. Den samme kvinde, der forsøgte at få ham til at give efter, var nu stolt af hans fasthed. For dybest set, i den primitive kerne af den kvindelige hjerne, testede hun, om hun stadig havde en mand eller en dørmåtte derhjemme. Peter fortalte mig sin historie som 35-årig, universitetslektor, gift i 8 år, endnu ingen børn. Han var en talentfuld amatørfotograf før ægteskabet. Han havde udstillinger, solgte værker, rejste for at lave fotoserier. Efter ægteskabet lagde han kameraerne væk. Fitnesscentret, hvor han trænede 6 gange om ugen, blev et minde. Vennerne forsvandt. Han troede, det var en naturlig udvikling for en gift mand. Det var programmeret identitetssuicid. Hans kone klagede over, at han var apatisk, uden energi, forudsigelig. Samtalerne handlede om regninger og rutine. Sex var bureaukratisk, når det fandtes. Hun havde ret. Peter var blevet en vandrende skygge. Men da han forstod dynamikken og vendte tilbage til fitnesscentret, da han tog kameraerne frem igen, da han planlagde en fotorejse alene, ændrede noget sig. Først gjorde hun modstand, klagede over tiden væk, spurgte til udgifterne til udstyr, lavede drama over, at han ændrede sig. Peter holdt kursen. 3 måneder senere postede den samme kvinde, der klagede, stolt billeder af sin mand på Instagram. Sex vendte tilbage med intensitet. Samtalerne fik liv. Ved du hvorfor? Fordi hun igen havde en interessant mand derhjemme. Ikke en husrobot. Karl nåede de halvtreds med 22 års ægteskab og en knusende erkendelse. Hans kone ydmygede ham systematisk offentligt. Afbrød ham, når han talte. Korrigerede irrelevante detaljer. Lavede nedsættende vittigheder om ham. Og Karl lå med, fordi han troede, han var moden og humoristisk. Han var patetisk. Brudpunktet var en middag med vigtige investorer. Hun afbrød ham 3 gange for at korrigere ubetydelige datoer. Ved den 4. gjorde Karl noget, han aldrig havde gjort før. Han løftede forsigtigt hånden og sagde, "Skat, lad mig afslutte min tanke, så kan du supplere bagefter." Stilheden ved bordet var kirurgisk. Hun blev rød i hovedet. Han fortsatte sin tale. I bilen på vej hjem eksploderede hun. Hvordan turde han ydmyge hende sådan? Karl stoppede bilen, så hende i øjnene og sagde, "Den eneste person, der ydmygede nogen der, var dig, der behandlede mig som et barn foran kunder. Det slutter i dag. Enten respekterer du mig offentligt, eller også tager vi ikke længere ud sammen til professionelle aftaler." Ved du, hvor lang tid det tog, før hun testede den grænse igen? 2 uger. Til en grillfest med venner begyndte hun at rette ham om en detalje i en historie. Karl stoppede midt i sætningen, så på hende og tav. Hun forstod budskabet. Det skete aldrig igen. Og noget mærkeligt opstod. Hun begyndte at rose ham offentligt, noget hun ikke havde gjort i årtier. Du læser dette, og en del af dig gør modstand. Du siger, at dette er manipulation. At et forhold ikke burde have brug for disse taktikker. At sand kærlighed er ubetinget. Lad mig ødelægge den fantasi nu. Ubetinget kærlighed eksisterer mellem forældre og børn. Mellem romantiske partnere er kærligheden betinget. Ja, betinget af gensidig respekt, vedligeholdt tiltrækning, fælles vækst, bevaret polaritet. Når du frasiger dig disse betingelser i navnet på en falsk fred, er du ikke ædel. Du er skødesløs med vedligeholdelsen af dit ægteskabsfundament.
Du tror, at det er at være en idiot at opretholde grænser? Nej, en idiot er den, der udviser unødvendig mangel på respekt. At opretholde grænser er at have selvrespekt. Og uden selvrespekt er det umuligt at modtage andres respekt. Du behøver ikke at være en tyran. Du skal være solid. Du behøver ikke at være aggressiv. Du skal være assertiv. Du behøver ikke at være ufølsom. Du skal være ufravigelig, når det gælder det vigtigste. Men jeg har allerede prøvet, og det virkede ikke, tænker du. Selvfølgelig virkede det ikke. Du prøvede én gang, hun testede, du gav efter. Du beviste, at din ændring var midlertidigt teater. Konsistens er ikke at gøre det én gang. Det er at gøre det hver gang, indtil det bliver den nye normal. Indtil hun internaliserer, at den grænse er permanent. Problemet er hendes, ikke mit. Dette er den følelsesmæssige kujons yndlingsundskyldning. Du kontrollerer ikke hendes adfærd, men du kontrollerer 100% af din egen respons. Og din respons træner hendes adfærd. Hver gang du accepterer manglende respekt, lærer du hende, at manglende respekt er acceptabelt. Hver gang du giver efter for en vigtig grænse, lærer du hende, at dine grænser er forslag. Jeg vil give dig protokollen for nødgenopbygning. Det er ikke valgfrit. Det er presserende. Hver dag du udskyder, er mere korrosion i fundamentet. Første skridt. Værdimapping. Brug 15 minutter nu, ikke senere. Lav en liste over 5 af dine værdier, der er blevet begravet. 5 ting, der var ufravigelige før og blev et bytteobjekt. Det kan være tid med venner, sport, et personligt projekt, måde at bruge penge på, måde at opdrage børnene på. Identificer, hvor du mistede dig selv. Andet skridt, grænsekommunikation. Vælg en af de værdier, du har mappet. Den vigtigste. Kommuniker i dag, at dette igen er ufravigeligt. Bed ikke om tilladelse. Retfærdiggør ikke overdrevent. Lav ikke drama. Informer blot. Fra nu af vender jeg tilbage til fodbold om torsdagen. Det er vigtigt for min mentale og fysiske sundhed. Punktum. Tredje skridt. Genoplivning af aktivitet. Den hobby, du slog ihjel, genopliv den. Mindst en halv time om dagen. Hver dag. Det kan være læsning, motion, instrument, sport, studie, hvad som helst, der var dit, før du blev en ægteskabelig zombie. Det handler ikke om hobbyen. Det handler om, at du igen får en identitet ud over at være en forsørgende ægtemand. Fjerde skridt. Initiativlederskab. Planlæg noget og udfør det. En middag, en udflugt, en weekendtur. Du bestemmer alt. Sted, tidspunkt, tøj hun skal have på. Tag fuld kontrol over en oplevelse. Vis, at den mand, hun giftede sig med, stadig eksisterer og ved, hvordan man leder. Femte skridt. Strategisk spejling. Hvis hun trækker sig, så forfølg ikke. Hvis hun skaber afstand, respekter det og skab din egen. Hvis hun reducerer investeringen, reducerer den proportionalt. Stop med at være den følelsesmæssige hund, der altid kommer lukrende tilbage, uanset hvordan den bliver behandlet. Sjette skridt. Bevidst afvisning. Sig nej til noget denne uge. Noget du normalt ville sige ja til for at undgå konflikt. Hold fast i dit nej, selv under følelsesmæssigt pres. Bevis over for dig selv, at du kan opretholde din position under pres. Vil du gøre dette, eller vil du fortsætte med at se dit ægteskab rådne op? Vil du anvende protokollen, eller vil du vente, til hun beder om skilsmisse for at vågne op? Vil du genvinde dine grænser, eller vil du acceptere at leve som en ekstern medarbejder i dit eget hjem? Den hårdeste sandhed er denne. Hvis du ikke ændrer noget, vil du om 6 måneder være værre stillet. Om et år ukendelig. Om 2 år kasseret eller levende i et zombieægteskab, hvor I er værelseskammerater, der deler udgifter og ansvar. Hver infiltration, du ignorerer i dag, bliver en revne i morgen. Hver ignoreret revne bliver et hul. Hvert ignoreret hul bliver et kollaps. Og når strukturen kollapser, er der ingen genopbygning. Kun ruiner. Men hvis du handler nu, i dag, ikke i næste uge, sker der noget ekstraordinært. Hun vil teste dine nye grænser. Det er garanteret. Hun vil presse for at se, om det er ægte eller teater. Og når du holder fast i din position, når hun indser, at den mand, hun giftede sig med, er genopstået, ændres hele dynamikken. Ikke øjeblikkeligt, ikke magisk, men konsekvent. Hver opretholdt grænse genopbygger respekt. Hvert initiativ genopretter lederskab. Hver genoptaget personlig aktivitet genvinder identitet. Hvert opretholdt nej bekræfter din soliditet. Du gør ikke dette for at manipulere hende. Du gør det for at redde jer begge fra et dødt ægteskab.
Hun vil ikke have en dørmåtte derhjemme, selvom hun tester for at se, om du bliver en. Hun vil have en mand, en solid partner. En, hun kan respektere, beundre og begære. Uret tikker. Hver dag med inaktivitet er akkumuleret forringelse. Hvert øjebliks kujonagtighed er fremskreden korrosion. Du har 2 valg: handle nu og begynde genopbygningen. Eller vente lidt længere og administrere ruiner. Jeg ved, hvilken vej den mand, din kone giftede sig med, ville vælge. Spørgsmålet er, lever den mand stadig i dig? Eller har du allerede begravet ham fuldstændigt? Hvis der stadig er en gnist, en rest, et fragment af ham, er i dag opstandelsens dag. I morgen kommer du tilbage her og fortæller mig, hvilket af de 6 trin du udførte først. Ikke hvilket du tænkte på at udføre. Hvilket du udførte. For at tænke på at ændre sig, mens ægteskabet forfalder, er som at planlægge en renovering, mens huset brænder. Dit ægteskabs fundament er kompromitteret. Infiltrationerne tager på strukturen. Du har den præcise diagnose og handlingsprotokollen. Nu er det ren fysik. Enten handler du mod entropien, eller også vinder den. Der er ingen tredje mulighed. Der er ingen mellemvej. Enten genopbygger du din maskuline soliditet, eller også accepterer du den fuldstændige likvefaktion af din identitet. Vælg nu, for dit ægteskab venter ikke på, at du beslutter dig. Det kollapser, mens du overvejer. Den mand, du var, venter på tilladelse til at vende tilbage. Stop med at nægte den tilladelse. Stop med at dræbe den, du er, for at opretholde en fred, der ikke eksisterer. Stop med at finansiere din egen følelsesmæssige begravelse. Rejs dig. Se dig i spejlet. Og spørg, hvor længe vil jeg acceptere at være et spøgelse i mit eget hjem? Svaret vil afgøre, om du har et ægteskab at redde, eller blot en skilsmisse at udskyde. Protokollen er i din hånd. Beslutningen er din. Tiden er nu. Ikke i morgen. Ikke på mandag. Ikke næste år. Nu. Fordi enhver gift mand skal se dette, før alt falder sammen. Og for dig er dette øjeblik præcis nu.